Velkommen til Rasmus Skytte Kropsterapi. Og i den her video, der skal vi kigge på det, jeg kalder mavemassage. Det bliver også kendt i visse kredse som organmassage, og det bliver så gjort af en terapeut. Men i det her tilfælde, så skal du gerne kunne gøre det selv. Så det, man skal bruge her, det er begge sine hænder og et hårdt underlag. Det kan godt være et tæppe eller en yogamåtte eller den der dur, men ikke noget så blødt som den her briks for eksempel, eller din seng. Det man gerne vil, og jeg skal nok vise det her om lidt, det er, at man tager sin ene hånd og placerer i jorden. Den anden, den knytter man og lægger ovenpå. Og så skal man altså lægge sig ned på maven over den her knyttede hånd. Når man gør det, så skal man inddele sin mave i forskellige zoner, så du kommer hele vejen rundt. Så der ikke er nogen del af din mave, som ikke får lov til at ligge oven på den her knyttede hånd. Så lad os sige, det er her vi starter. Jeg ligger ned på maven. Så lægger man sig ned over den her knyttede hånd og ligesom lader den synke op i maven. På indåndingen, der presser man maven ud ligesom alle andre gange, og på udåndingen, der giver man slip og lader den her hånd få lov til at synke endnu længere op i maven. Du vil nok opleve, at nogle steder er mere ømme end andre, og det er helt okay. Brug mere tid der, hvor du er øm, end der, hvor du slet ikke kan mærke noget. Gør det rigtig, rigtig ondt, så kan du tage din hånd og gøre den lidt mindre, eller helt fjerne den. Det skal være sådan, at du på udåndingen kan slappe af og give slip. Hvis du ikke kan det, og du kan mærke, at du spænder op, og lænden den begynder at trække sig sammen, jamen så giv lige hånden et nyk ud af, så du ikke når lige så dybt. Den her øvelse, den blødgør din mave. Den giver nyt blod til dine organer, så når man presser et organ sammen, og det får lov til at udvide sig igen, jamen så er det lidt ligesom med en køkkensvamp. Presser det gamle vand ud, og når man giver slip, så fylder den sig selv op igen. Så det er det samme med organerne, og for dine tarme, jamen så øger det simpelthen deres funktionsdygtighed. De bliver bedre til at få lorten rundt og ud. Fantastisk øvelse. Den her igen, ligesom med diafragmamassagen, så er den god om morgenen, især på tom mave. Den her, den er vigtig, den er på tom mave. Måske lige med et stort glas vand indenbords først. 3 minutter, og så er I good to go. Tak for at kigge med.